Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille Fortnite, så jeg ved ikke lige helt hvor vi lander. Jeg tænker bare vi lander ved Volcano. The Volcano. Vulkan. Vi lander lige her, i den der bygning. Der er aldrig to, der er blevet disconnected eller noget andet. Jeg tror, de er blevet disconnected, så er det nok godt dårlige. Der er aldrig en, der er sådan rigtig blevet død af en person. Sådan død. Det var jeg overrasket over. Nej, øj, jeg skulle bare have den der gun der. Altså, men nu går jeg her. Nej, hvad? Der plejer at være en kisle i det. Nå, jeg tager bare den her. Den er også meget god. Så tager jeg den her gun her. Så er det bare at flække nogle noobs. Nogle shotgun skud. Den er ret god, den der shotgun. Det er Striker Pump Shotgun. Uden jeg kiggede på navnet. Jeg har faktisk også begyndt at lære de der navn, der går der igen. På... Der er også et våben, der hedder SMG, Sniper, Drum Shotgun. Den er her bare ikke mere i Fortnite. Den var sindssyg, den der drum-en. Men den var jo hurtigere end den der auto-en, der er. Den er jo hurtigere. Hvorfor er det ikke en Drum Shotgun? Auto-shotgun, de skal jo bytte navn. Altså, det forstår jeg virkelig ikke. Det må jeg gerne skrive ned i kommentarfeltet. Hvorfor har de... Altså, drum shotgun, den skyder jeg hurtigere. Det forstår jeg heller ikke. Men man kan heller ikke få drum. Men de var der på samme tid, man kan få dem. Så. Den zoomer heller ikke så langt, den her. Hvorfor er der ikke nogen, der... Jeg er bare alene i verden, eller hvad? Jeg er bare alene. Okay. Oh, diamond chest. Den der. Og sådan der. Nice. Men vi skal også holde på noget healing. Og sådan nogle ting. Det skal vi også holde på. Vi skal jo ikke kun have sådan en shotgun. For vi har altså tre shotguns. Det er så rigeligt. Nå, der er en der skyder. Jeg vidste bare ikke hvad for en vej han skudt fra. Oh shit, man. Han var mærkelig. Han blev bare der, som om intet var sket. Shit, man. Men det var meget nemt. Så er vi bare videre. Jeg tror faktisk også, vi lavede headshot på ham. Han var slet ikke klar på det der. Jesus. Bush camp. Okay. Ej, det er faktisk det er ikke engang OP at bytte buscamp, faktisk. Jeg er gået lidt væk fra det her buscamp. Jeg går der mange gange. Men nu gør jeg det ikke så meget. Jeg gør det stadig lidt, men... Ej. Da. Jeg mener, jeg skal bare trykke af for skuddene. Og den her. Elsker jeg den her gun her. Elsker den. Og det er ligesom de der spiderwebs, der var engang, men jeg tager dem med mig. Det er det meget godt. Vi gør det bare... Nej. Okay, man tager ikke forlemmer til, ligevis. Okay, det er meget godt, det her. Men jeg er seriøst bare inde i verden, eller hvad? Eller hvad satan sker der lige? Sådan der. Ja.
Okay, hvad er det der for en gun? Om det det, jeg kan ikke lige huske navnet på den, men jeg ved i hvert fald, hvad for en der var. Det var Big Shields. Lad os se, hvad det kan. Nu har jeg altså 190 HP. Det er meget godt. Okay, og den er også meget god. Jeg skal holde på noget healing, men det er der bare ikke. Men jeg vil rigtig gerne, så bytter jeg noget med en sniper. Men hvad? Var det ham, der skudt? Hvorfor har jeg ikke lootet ham? Det har jeg sikkert, men så er jeg dum nu. Nej, det har jeg ikke. Jeg havde ikke engang lootet ham. What? Det er mærkeligt, det her. Det har den her heller ikke lige. Nå. Jeg skal lige... Nå. Nå. Man skal altså bare lige kigge over, og så er det nok. Den vil jeg gerne have. Perfekt. We perfect. Og så er der også en bæk herovre. Dejligt. Det vil jeg faktisk ikke lige helt have. Og sådan en der. Det er nice. Men altså. Så kører vi. Jeg tænker bare, vi er sådan her. Hov. Ej, det er lige meget. Vi kører bare. Bare kør. Kan den lige komme op her? Nice. Ej, den er simpelthen så slap, den her bil. Den kan ikke engang brække træ over. Ej, men den kan ikke engang udlægge en mursten, altså. Det er simpelthen ikke særlig... Det er da ikke særlig... Jeg kunne sagtens presse det her sammen. Nice, jeg fik lige meget der. Det vil jeg gerne have. Der er ikke særlig mange tilbage, der er 19 tilbage. Altså ud over mig, ikke? Jo, det er der jo. Men jeg synes virkelig, jeg finder mange ting, som jeg har. Som jeg bare har. Hvis jeg synes det, så skriv det lige ned i kommentarfeltet. For jeg synes virkelig, jeg finder mange gode ting, som jeg alligevel har. Eller, ja. Yeah. Det skal jeg sgu bare lige hele sådan der. Nice, mand. Jeg kunne også bare tage dem der, men... Så dorm var jeg simpelthen. Jeg looter lige ham her først, som er død. De der skud der. Man kan aldrig få så lidt skud. Eller man kan, det kan man så godt. Man kan aldrig få nok. Man skal altid have flere. Man kan aldrig lige være helt sikker. What? Det er bare sådan en... Ja, en cirkel. Herovre, der er det der skud og alt muligt. Men hvad er det? Nå, det er sådan en der. Okay. Jeg havde prøvet sådan en gang, og så havde jeg glemt det. Oblin. Hvor mange er egentlig i Oblin af jer, der ser mine videoer?
Er vi bare en ordblind klump af ordblind mennesker? Eller er jeg den eneste? Shit, man. Hvad skal der med shitspace? Sådan en, altså. Det ved jeg ikke. Og det her, det er egentlig bare healing, tror jeg. Nå, det ved jeg ikke engang, hvad jeg gør. Noget af det der. Hvad gør de der ting der? Så må jeg gerne skrive noget i kommentarfeltet. Men jeg har ingen anelse. Hov, solen den kommer faktisk. Nice. Shit, man. Ja. Jeg har bare tre af alt. Og så våben. Har jeg så noget bedre af? Jeg har tre våben og to sådan nogle healing ting. Det er meget god. Jeg har også mit drømme lige nu. Altså, det er jo fantastisk at se. Drømme lootet. Der er 9 tilbage, så. Ja. Hvor er det ikke, det der? Der hørte noget. Der var sket bare noget i nærheden, tror jeg. Okay, nærhed. Der er noget, der skete tæt på noget drab. Og jeg skal være i nærheden af drab og mor. Det er jo, hvad man laver i forhold til det er mor og drab og alt muligt. Så gemmer jeg mig bare her. Hulepyg. Hvad for en? Er det X? Nej, det er den der selvfølgelig. Selvfølgelig er det den. Ja, bare for en sikkerheds skyld. Okay. Og der er en hej derovre. Okay, jeg reloader lige alt. Jeg har ikke brugt nogen af de der siden sidst. Jeg har også kun mødt én person. Og ham har vi udslettet. What? Har vi løbt så langt? Har vi seriøst løbt? Det er faktisk ikke så meget. Det lignede, det var sygt meget. 800 meter, det er altså også ret meget, synes jeg. Nej, nu er vi dækket. Og jeg føler mig bare lige så stille med. Snart. Okay. Man skal altid sådan her, hvis man skal være stille. Eller, hvor man bliver mindst sådan i overfladen. Så skal vi være på sådan her, i sådan her. Der er sikkert lige en, der bare buscamper herinde. Det er irriterende, hvis der er. Det er der ikke, tror jeg. Håber jeg i hvert fald ikke. Så jeg være rimelig fucked up. Hvis der var det. Næsten har aldrig set en mere stille. I hele mit liv næsten. Det er vanvittigt. Der er sådan noget solen tilbage. Altså. Vanvittigt. Der er noget herovre, som vi er. Men vi. Problemet er, vi har ikke den der krone der. Så hvis vi vinder, så tæller den ikke. Inden i det der sted der. Der er nogle liter. Ramt 36. Ramt. Okay, hvor er han der? Så ved han. Så han lige derovre. Men det, jeg er faktisk herovre. Det var nok okay, godt. Jeg tror faktisk, det hjælper.
det er gavmild. For jeg er gavmild i om. Hvad er jeg? Der er en lige der. Nu er der bare en anden, der tager det der. Så ved man nu, at der er en, hvis den bliver taget. Nu, at du forsvinder. Så er der jo en lige der over. Altså, der er bare en herovre. Okay. Jeg tror faktisk, han ved, hvor vi er. Men nu bliver han dækket af solen. Så. Der er ikke nogen, der hører lige nu. Vi prøver bare at flække folk. Vi er jo ikke sådan i rigtig fight, men det siger vi, at vi er. Og så, vent. Åh, den er blevet taget, den der. Det er sikkert det. Åh, oh, shit. Det er ikke engang opdaget på noget tidspunkt. Okay, okay. Åh, oh, hvad? Der er en lige der. Shit. Men det var sindssygt. Hvor den henne, den der crown der? Jeg vil gerne have den. Og den blev taget der. Shit, man. Okay, han buscamper. Der er ikke engang nogen, der er ikke nogen, der kan lide af folk, som folk, der buscamper. Det er ikke rart. Jeg tror, han er ret safe. Vi er måske lidt safe. Måske slet ikke. Omkring der. Det. Ja, han er lige der. Han har ikke nogen tanke om, at der var en. Nu svømmer vi bare. Legendary. Ham der, han vandt. Han er 10 HP. Nå, tak fordi I så med. Vi fik lige... What? What? Han er 21. What? Han er vanvittig god, ham der. Han er 21. Nå, smid like og abonner på kanalen, hvis I vil have mere Fortnite og fysisk på jeres video. Selvfølgelig husk at subscribe til min søbror. Han vil blive rigtig glad, hvis I gør subscribe til ham. Vi ses på i næste video. Hej hej.